To teenagere på 18 og 19 år blev i aftes varetægtsfængslet sigtet for at have stået bag talrige stenkast fra motorvejsbroer syd for grænsen. De to er sigtet for drabsforsøg, oplyser politiet i Flensborg til Flensborg Avis. Indtil videre sættes de to i forbindelse med i alt 19 stenkast fra motorvejsbroer, en serie af stenkast, der begyndte i februar i år. Begge mænd har tilstået, at de står bag flere stenkast fra motorvejsbroer ved Flensborg, heriblandt et, der kvæstede en 58-årig dansk kvinde. Dansk kvinde kvæstede det mest alvorlige tilfælde skete tirsdag aften den 8. maj. Her blev en 58-årig dansk kvinde kvæstet, da de to smed en tung sten på størrelse med en fodbold ned fra en motorvejsbro ved Ellund ved Flensborg. Stenen tordnede ned gennem forhuden og ramte kvinden på overkroppen. Læs også, dansk kvinde kvæstet efter stenkast på motorvej, nu to teenagere anholdt, hun blev alvorligt kvæstet. Begge mænd kommer fra Nordtyskland, og mens de to er fængslet, fortsætter efterforskningen. Nu skal efterforskningen så vise, om de to mænd også står bag de mange stenkast. Men de har allerede tilstået flere tilfælde, siger statsadvokat Ulrike Stahlmann-Lippelt. Dansk og tysk politi taler sammen. Fyns politi oplyste efter stenkastet med den danske kvinde i Tyskland, at man ville tage kontakt til politiet i Flensborg for at undersøge, om stenkastet havde forbindelse til et stenkast i 2016 ved Odense, der kostede en tysk kvinde livet. Læs også, nordtysk politi har efterforsket flere stenkast fra motorvejsbroer i den danske sag, mangler politiet dog fortsat et gennembrud. Vicepolitiinspektør Richard Jacobsen fra Fyns politi siger, at dansk politi fortsat er i kontakt med de tyske myndigheder for at finde ud af, om der er en sammenhæng mellem stenkastet ved Odense og det ved Ellund i Flensborg.